andre ting, der skal til sidst på plads. Så retter mig med mit bog. Alex. Skal fange mig på de gode tidspunkter. Ja, men det her er et godt tidspunkt. Det er et tidspunkt, hvor du kan fortælle, hvad du synes om Stevns. Jeg synes, Stevns er noget helt fantastisk. Og jeg vil aldrig være det her. Er det ikke meget tæt på? Nej. Jeg vil aldrig nogensinde være det her år foruden. Nej. Det var sødt sagt. Nej. Ja.